Nu handler det om videoer i Edcom og hvordan du kan bruge dem. Her er jeg nået til en video om kosinusformen i retvinklede trekanter. Jeg er inde i et forløb om geometri på C-niveau, og materialet her handler om retvinklede trekanter. Videoerne gennemgår som hovedregel alt kernestoffet på C- og B-niveau og senere også A-niveau. Så du kan faktisk i princippet nøjes med at se videoerne og på den måde arbejde dig igennem stoffet sammen med quizzerne, som er dine træningsopgaver, og indimellem er der også nogle interaktive GeoGebra-animationer, du kan arbejde med. Og når du ser videoen, kan jeg lige starte den igen her, så kan du pause den selvfølgelig ved at klikke. Du kan også justere hastigheden. Nogle gange er der nogen, der gerne vil se videoerne på højere hastighed. Det kunne for eksempel være, når du skal se den igen, måske på et senere tidspunkt. Så klikker man hernede på tandhjulet og hastighed, og så kan man sætte hastigheden ned, og man kan også sætte den op, for eksempel til dobbelt hastighed. På den måde kan man bedre bladre i videoen. Af og til kan der være et problem, når man bladrer videre til næste video. Nu skulle der jo her komme en video om sinusformlen, men den kommer ikke frem, og det er udelukkende et browserspørgsmål, og du kan genopfriske siden her, og så plejer det at lykkes i hvert fald. Det er heller ikke alle browsere, der er lige følsomme over for det. Det var om videoer i Edcom.